men jeg tror bare, jeg har fundet ud af, at jeg er ikke villig til at ofre, hvad der skal til for at blive rig. For jeg læser sådan meget om rige mennesker. Jeg læste sådan et interview med en af dem, der sådan fortalte, at han arbejdede op mod 80 timer om ugen. Og der kan jeg huske, at jeg tænkte, så mange timer er der ikke i en uge. Der er maks 70, men 80, det kan jeg ikke få til at passe. Men jeg synes, de er spændende, de der mange millionærer. Fordi at udadtil, så virker de jo egentlig ret tjekket. Men jeg synes, jo mere man sådan hører og læser om dem, jo mere finder man ud af, at de egentlig er nogle ret sørgelige skabninger. Jeg ved ikke, kender I ham der Jesper Buch? Hvis I ikke gør, så det var ham, der startede Just Eat. Blev mange millionærer på det. Han er med i det der iværksætterprogram Løvens Hule. Han ligner lidt en mand, der altid kommer lige fra en bytur. Hvor han kun har drukket vodka dansk vand. Men i stedet for dansk vand har brugt arbejderklassens tårer. Han ligner sådan en kæk superskurk. Men Jesper Buch, han har virkelig mange penge. Men jeg vil også sige, at jeg heller aldrig set en mand, der har så meget ting, jeg kommer til at fortryde på mit dødslejepotentiale, som han har. For i det der Løvens Hule, der er sådan et øjeblik, hvor han skal give en pep-talk til en ung iværksætter. Hvor han sådan kigger meget alvorligt på ham og siger, da jeg startede Just Eat, der boede jeg i en kælder i London i 9 år. Mit ægteskab gik i stykker. Jeg så ikke min datter. Men jeg gjorde det. Okay, sejt. Jesper, super sejt. Også et okay offer, hvis du nu havde fundet kuren mod polio. Men du så ikke din datter vokse op, fordi du havde travlt med at lave en app, der gjorde os alle sammen tykkere. Er du sikker, at du ikke bare har brug for et kram, Jesper? Er det ikke mere det? Jeg tror bare ikke, jeg vil være villig til at ofre så meget, som Jesper Buch han har ofret. Specielt fordi man skal tænke på, i det her scenarie, som jeg allerede synes er ret sørgeligt, det er det scenarie, hvor Jesper Buch han er lykkedes. Prøv at forestille jer, hvordan Jesper Buchs liv ville have været, hvis han ikke var lykkedes med Just Eat. Hvis han efter de der 9 år i London bare måtte sidde og kigge på regnskaberne og sige, nå, den gik ikke. Det viser sig, at skulle folk mere sådan nogle Just Hand My Takeaway selv-typer. Og så bare skulle tage et fly tilbage til Danmark fuldstændig ruineret. Måske tage forbi sin ekskone for at prøve at se, om han måske ville kunne få til at fungere igen. Sådan står der ude og banke på og kom ind i stuen, ser der sidder en anden kvinde ved køkkenbordet. Hov, du skulle bare have sagt, hvis du havde en veninde på besøg. Det er min datter. Okay, hun er blevet stor. Jamen, jeg tror bare, det vil være en lidt anden pep-talk, han vil have holdt til en ung iværksætter, hvis han ikke var lykkedes. Eller et eller andet sted vil han nok sige mange af de samme ting, det vil bare være en lidt anden toneleje. Da jeg startede Just Eat, der boede jeg i en kælder i, ja det var 9 år, i London. Mit ægteskab gik i stykker. Jeg så ikke min datter, men nu kører jeg Volt.